Veganer. Hvem, hvad, hvorfor? En livsstil. Hej, mit navn er Simone, og jeg har nogle spørgsmål om at være veganer. Hej, mit navn er Vicky, og du skal bare spørge løs. Hvad er en veganer? Jamen, at være veganer er ifølge den britiske organisation Vegan Society en måde at leve på, som søger at undgå alle former for udnyttelse af dyr og også grusomheder imod dyr. Og det er både til føde, tøj og så alle andre formål faktisk. Det var noget, organisationen definerede i 1944, men der er beviser på, at der mere end 2000 år tilbage var folk, der bevidst fravalgte dyrekød og animalske produkter. Hvilke principper er der for kosten? Jamen, principper for os veganer i forhold til kost, det er, at vi spiser alle typer for frugt og grøntsager. Vi spiser nødder, vi spiser grøn og kerner, og så spiser vi rigtig mange bønner og bælgfrugter. Det vigtige pointe af det her er, at man stadig kan sammensætte et helt måltid, uden at mangle nogle næringsstoffer, og så stadig spise så normalt som muligt. Så vi har mange opskrifter, sådan så man kan leve et normalt liv. Er der nogle forholdsregler, man skal tage i forhold til kosten eller den måde at leve på? Jamen, i forhold til forholdsregler, så man skal tage det langsomt, og man skal være sikker på, at man gør det rigtige i forhold til næringsstoffer. Man skal være åben over for nye ting og handle nye ting, og man skal vide, at man hele tiden kan lære noget nyt. Man skal spørge om hjælp, så skal man huske sig selv på, hvorfor det var, man valgte kostformen og levemåden, og så vigtigst af alt skal man ikke give op. Og så kan man kigge efter de her mærker, som kan være en hjælp for en til at ligesom finde ud af, hvad der er vegant. Hvad er det egentlig, der ligger bag de her principper og forholdsregler, du lige har nævnt? Jamen, der er rigtig mange tanker bag de her principper, blandt andet klimamæssige årsager, fordi animalske produkter giver store klimagasudslip, og dermed er meget klimabelastende. Der er religiøse, spirituelle og filosofiske årsager. Der er mange, der finder det unaturligt at spise kød. Man kan ikke lide smagen, eller man synes, at kød er ulækkert. Der er de sundhedsmæssige årsager. Man prøver måske at lade være med at spise kød, fordi man vil forebygge eller helbrede en sygdom. Så er der i forhold til dyreret, fordi man ikke synes om forholdene i den industrialiserede landbrug. De etiske grunde, fordi man ikke kan nænde at slå dyr ihjel, eller være medvirkende til det, altså at se andre gøre det. Så er der solidaritet med dem, der sulter, fordi der vil være mad nok til os alle sammen. Hvis vi bare lever vegetarisk, så er der miljømæssige årsager, simpelthen fordi animalsk produktion forbruger store mængder naturressourcer, energi og vand. Men nu når du lever som veganer, hvilken betydning har den her kostform så for din krop? Ja, men det man skal huske på, det er, at en normal kost for alle mennesker består jo af fedt og kulhydrat og protein. Og normalt så fordeler den sig således for et dansk voksen menneske, at fedt skal udgøre 25-35% af din samlede energi, og kulhydrat 50-60%, og protein 10-20%. Derudover så skal jeg selvfølgelig have mineraler og vitaminer via kosten eller som et tilskud. Jeg selv er i fare for at komme i mangel for protein, calcium, jern og B12-vitamin, da det her ofte indtages igennem animalske produkter. Protein betyder meget for mine cellers opbygning, og calcium betyder meget for mine knogler. Jernet, det skal jeg bruge i mine erytrocytter, altså mine røde blodlegemer. Det transporterer ilten rundt i min krop til mine celler. Og B12, det betyder noget for mit nervesystem. Derfor er det altså vigtigt, at jeg tænker mig om, så jeg er sikker på, at jeg får dækket mine næringsmæssige behov. Men hvilke madvarer indtager du så, for ikke at komme til at mangle protein, calcium, jern og B12-vitamin? Jamen, jeg kan drikke ris og sojamælk, appelsinjuice, spise tofu, broccoli, bønner, grove grøntsager, mandler, sesamfrø, sojabønner, sojanødder, grønkål, spinat, peanut butter, linser, quinoa, havregryn, nødder og kornprodukter. Så der er altså rigtig meget, jeg kan spise for at undgå de her mangler. Ja. Men hvad Created using Powtoon.